ned, som vi skal have i kamp her først. Det er jo ikke mange kampe, han har spillet, og han noterer sig for et målsnit på én per kamp. Men det tror du mere handler om, at man ikke har spillet så mange kampe? Ja, her. Og man skal lige spille sig varm og finde rytmen her i ligaen. Og på samme måde, som der bliver talt rigtig varmt og roligt op her, og man ser vel ikke pres fuldstændig på fra start. Man ligger ret højt med forsvarskæden her til start, men det giver lidt plads foran Van Dijk til Ronaldo, der afslutter! Ej! Hvor kom den afslutning lige fra? FIFA 20, men fordi det har været så svært at time i FIFA 20 kontra i FIFA 19, og samtidig har afslutningerne været en lille smule kontroversiel og ikke så sikker. Så, nu skal vi lige følge den her store åbning. Ja, han kommer godt i vejen. Så kan jeg se ham. Ja, der. Blev det altså en pause. 0-0, men... FIFA 20, hvor det virkelig er marginaler på øverste hylde her, som afgør kampene. Og der er man altså også nødt til at have i mente den her... Lad os lige følge den her, der kan godt komme mulighed nu. I hvert fald mulighed i opspillet. Kommer ind til Ronaldo. Nej. Roqueta. Det er godt, var det en god aflevering! Ej, mand. Og det er fordi, han ikke får, han bliver ikke retningsvendt 100% mod mål der. Og så kommer der ikke fart nok i afslutningen for posen, så at sige. Det er lidt nemmere at spille anden kamp, og ved, at man bare skal ud og score en masse basser, og så vinde for sit hold. Første kamp handler om at ikke at tabe den. Anden kamp handler om at vinde den ofte. Det er en god aflevering. Hvad kan han så lave vendinger? Den her gang er den grøn. Schmeichel er så kommet på holdkortet nu her. To kampe i træk. Og skifte side. Og der er det ikke så nemt at lægge en høj ballon, fordi så mister den for meget fart, og forsvaret kommer på plads. Ronaldo! Ej, det kan altså ikke passe, at vi ikke har scoret snart i tre kampe. Det er ikke, fordi spillerne ikke... Ja, det kommer måske til FCK lige ved at skynde sig. Cruyff. Men skal han længere frem til Ronaldo? Ja, det dør sidste. Så er der faktisk en mulighed her. Messi kan gå op. Ronaldo. Udmærket ting. Får han et frispark, det gør han. Flot af, tror jeg. Det gør han ja lige præcis, altså endnu en 0-0-kamp. FCK de kom med i den her top 4-slige skud i sådan en drabelig kamp, som ingen af holdene har lyst til. Og så er det sådan nogle kampe som i dag, som bliver afgørende, fordi AGF kommer nok også til at ligge op i den pæne ende af tabellen. Det gjorde de i hvert fald sidste grundspil, så altså utrolig vigtig kamp at få 3 point med hjem fra. To af de hold, der har spillet allerflest kampe i Superligaen. Begge to altså over 100 kampe. Det viser og det bliver altså interessant det her nu, fordi... at Marcuso skal altså ud og hele tiden have det her i mente med, at Tammer han er på udebane, og hvis Tammer han går ud og scorer en basse nu her, så kan det for alvor blive svært, fordi så kan han stille sig tilbage og slappe lidt mere af og fokusere på defensiven. Ja, en af de ting, som er med Marcuso, det er, at han scorer mange mål, men der kommer også en risiko med det. Præcis. Altså, det er ikke fordi, han står tilbage, han vil gerne op og presse højt, og det efterlader også nogle rum, og det vil sige, at han lukker altså også nogle mål ind, og det er en lidt anden situation for ham. Nu ser vi det her speed. Den er god, den der! Flot, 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 flot. Den første kasse i det der års E-Superliga. Og det er så simpelt. Det er en skudfinde. Sætter du ved kick-off-kongen med fuld kraft her. Og så kommer der bare en kold blod i afslutning. Det vi egentlig ser her fra Marcuso er, at han bruger Timo via Cristiano Ronaldo, som ligner, at han spiller på toppen for ham. Og speed her og starten. Han vil altså ind og bevise hans værd og sørge for, at de kommer til finals AGF i den her sæson. Og lad os også bare lige pointere, altså en enkelt kasse her fra Tamer, så er det altså AGF, ja, der har ført trøjen på. Og han kommer tættere og tættere på. Oj, stolpen! Kommer lidt ud af ingenting. Den er ikke færdig nu. Nej, den er god, den der. Det er lige flik med højre analog der. Hvis man bolden kommer ned til en, så kan man flikke hvile i sig selv. Vi er altså ved at være tæt på pausen. Kommer en bold her, Dion på bolden. Afslutter, nej, skal han ikke afslutte der? Oj, ja, jeg havde godt nok også tænkt et skud. 1-0 til Marcuso og FC København over Tamer, altså også 1-0 samlet i den første halvleg, hvor Marcuso opnåede, ligesom vi havde regnet med, lyn og torden og får en tidlig scoring. Men siden da, der har der altså stået Tamer på resten, masser af opspil. Og Marcuso har sådan en defensiv der, og han får gang i sin offensiv, så er der ikke mange spillere her i ligaen eller internationalt. Og det er centralt. Kom, op. Kom så, der var den! 2-0 til Marcuso og FC København. Og her ser vi et klassisk tegn på, hvad der sker, når du har en 1-0-føring. Men det er også... Han ligner en ærgerlig mand, Tamer, altså over det hele. Men det er et hårdt matchup at møde en af verdens bedste FIFA-spillere i første runde her i Superligaen. Og han skal ikke gå herfra og være skuffet. Jo, det skal han. Men han skal ikke tænke, at han ikke gjorde alt, hvad han kunne, Tamer. Og dermed bliver det altså 2-0. Vi fik mål i Marcusos kamp over FC København. Vinder altså også samlet 2-0 over AGF. Jamen, Marcuso, som jeg sagde, jeg har glædet mig til at se dig. Yes. 2-0? Ja. Hvad fanden? Kommer lidt mål på kontoen? Det gør der. Du jublede.
Det så jeg ved det første mål. Det plejer du ikke at gøre. Nej. Du vendte om og var sådan her. Nej. Jo. Det er overkill, det der. Det har jeg ikke gjort. Jamen, jeg viste det. Og det er noget, der overrasker mig lidt. Ja. Er det fordi, at der kommer lidt mere konkurrence i den her sæson? Man skal være lidt på duberne? Nej, det er bare en sæson, vi utrolig gerne vil vinde. Det klippede sidste sæson, så det er noget, vi skal vinde nu her. Og hvordan føles det så at vinde den her første vigtige kamp, som man lige er i gang? Det er super dejligt, fordi vi startede utrolig skidt ud sidste sæson. Man slutter rigtig godt af. Så nu har vi tænkt os at prøve at tage os lidt sammen fra starten af denne gang. Fra starten af? Yes. Så I laver ikke en Real Madrid, hvor I er dårlige i starten, og så til sidst, når det gælder? Så... Forhåbentlig ikke. Nej, det er det, ikke? Tag mig, mand. Det værste er, at jeg kunne rigtig godt lide dig, ikke? Fordi du dribler fandme godt. Altså, ved du, hvad du minder mig om? Du minder mig om mig i serie 2. Dribler rigtig meget og scorer ikke nogen mål. Ja. Hvorfor kan du ikke putte den bold ind? Jeg ved det ikke, Jan. Marcus har en virkelig solid defensiv. Jeg kom så igennem den ene gang, men så rammer jeg overlæggeren. Og det kunne have ændret kampen, hvis jeg selvfølgelig havde scoret. Men ja. Og så var han virkelig kynisk. Han scorede på sin kontraangreb, og jeg kunne ikke lukke ham op, så det var egentlig bare det. Hvor svær er han at spille mod? Han er meget svær, men det er ikke en... Altså, det er ikke sådan, at det overrasker mig. Overhovedet. Okay. Næste gang lidt mere træning, ikke? Ja.